Lyse flammer vil i dag vi bærer, ilden skinner klart som dine ord. Vore fakler brænder til din ære, vær velkommen på dit hjemlands jord. Se, vi hæver her de gyldne kærter, vi berejste høje, frie ånd. Hør en bøn fra landets unge hjerter, giv os nye værker fra din hånd. Lyse flammer vil i dag vi bærer, ilden skinner klart som sande ord. Vore tankers frihed er vor ære, vi vil kæmpe stødt for alt vi tror. Mørkets vintermagt vil nedvige i mande, det er målet for vor fremtidsfærd. Se, vi stiger op af livets bane, under håbets skønne flammeskær. Kære Gabriel Lidman, vi er kommet her for at på studenternes og ungdommens vegne at hylde dem som kærlighedens store digter. De fleste unge i dag er blevet opdraget af forældre, som var præsteviede og levede et vaneliv, der intet havde med kærlighed at gøre. Denne forrige generations opfattelse af det erotiske som noget smudsigt og simpelt har altid været dem fremmed. Deres kærlighedslære går ud på, at virkelig kærlighed er kun tænkelig ved en hjerternes og sansernes forening. I deres hymne til kærligheden skildrer de to menneskers fuldstændige gåen op i hinanden. I en kærlighed, der giver det intime samliv imellem dem evig varme og ømhed. Lad mig citere følgende linjer. Han slap ikke hendes mund. Stadig dybere sank de ind i hinanden. Han følte det, som om han var på rejse i rummet. I den hvide månetåge lyste en rød stjerne, først mat og ved at slukkes, siden stærkere og nærmere. Den voksede og udvidede sig til en flammende brønd af ild. Han forbrændte uden smerte, og lurene svalede hans tunge som syrlig vin.